Umiddelbart så vil jeg kigge igennem en kontrakt, se hvad der står omkring med, hvornår jeg vil få udbetalt min løn. Og derefter så vil jeg kontakte min så tidligere arbejdsgiver for at høre, om der er noget, jeg har overset, eller om der er noget, de har misset, som så jeg ikke kommer til at stå i klemme i sidste ende. Jeg beholder pengene. Helt klart. Det er faktisk på deres side, så beholder jeg dem selvfølgelig. Og så må de tage dem tilbage, hvis de finder ud af det. Holder min mund, tager imod pengene, hvis de kommer efter dem, så må de jo få dem.